Hej med jer, det er jeres kørelærer. Tak for sidst. Vi skal næste gang begynde et forløb, der vedrører færdselstavler. Der findes mange forskellige afarter af færdselstavler, og det er vigtigt at kende dem alle. Men det vi kigger på næste gang er påbudstavler. Påbudstavler er et vigtigt element i trafikken, da de på en nem og overskuelig måde viser jer bilister, hvad der kræves af jer. Påbudstavler er blå og runde med et hvidt symbol, som angiver, hvad du skal i en given situation som bilist. Påbudstavler kan du møde overalt i trafikken, lige fra kørsel på motorvej til bykørsel. Det er vigtigt at kende betydningen af alle påbudstavler. Kapitlet, der omhandler påbudstavler i teoribogen til næste gang. Der går vi mere i dybden med, hvad de enkelte påbudstavler betyder. Vi ses! Highway to hell.